at se jer alle sammen igen. Både faste og den enkelte løse her. Det har for os heldigvis været en mild vinter, så vi har kunnet lave noget uden for os. Så vaskes med en svamp. Den har hverken hat eller sløjfe og kjole. Ingen fine støvler, den først skal pusse af. Den har ingen lektier, skal aldrig i skole. Okay, det er det, man skal have. Hvis de skal gå og fryse, det gider jeg heller ikke høre på, fordi det er også synd, fordi man får ikke